Jeg vil vise, hvordan man laver italiensk opslag, når man skal strikke videre i patent. Og jeg har mit garn her, hvor jeg har en lang garnende her, ligesom hvis jeg skulle slå op med almindelig krydsopslag. Og den garnende har jeg ind mod mig selv. Og så tager jeg min pegefinger og min tommelfinger ind her og tager fat her. Sådan her. Og så tager jeg min strikkepind ind under og lige lægger garnet op her og holder godt fast her. Og så skal jeg til at slå op i rib. Og det jeg gør, det er, at jeg tager pinden ind mod mig selv, under, op i midten, og hapser den bagerste tråd her. Så har jeg lavet en ret maske. Så skal jeg lave en vrang. Der tager jeg pinden væk fra mig selv, og under begge to, og hapser den der oppefra, sådan der. Sådan der. Ret. Pinden over mod mig selv, op i midten. Vrang. Væk fra mig selv, under begge to, og op sådan der. Ret. Og vrang. Og hvis man glemmer, hvad man er nået til, så kan man altså se, at en vrang, der ligger tråden sådan på tværs her, og min ret, som er mod mig selv. Der ligger den sådan her, og faktisk ligner en retmaske, ikke? Men nu vil jeg lige slå det antal op, jeg skal bruge til det, jeg er ved at strikke, som er en septemberhue fra Petit Knit. Så vil jeg lige vise, hvordan man gør på de første par pinde. Nu er jeg nået til de to sidste, og det er en ret. Og så den sidste en vrang. Og i stedet for at gøre, som jeg normalt gør, så tager jeg lige den garnende her ind mod mig selv og laver et lykkeopslag. Det vil sige, at jeg lige twister den rundt her og sætter den på, sådan så maskerne ikke løber nogen steder. Og så vil jeg lige sige, når man skal tælle, hvor mange masker man har slået op, så har vi jo det der omslag der, hvor vi lige sætter den fast på pinden først, som jo ikke tæller med, som jeg har siddende her. Så har jeg en ret her. Så jeg tæller altså herfra 1, 2, 3, 4 og så videre. Men nu skal jeg i gang med at strikke mine retmasker. Det vil sige, at på de første to pinde med det her opslag, der strikker jeg kun hver anden maske. Og jeg strikker frem og tilbage, selvom at jeg skal fortsætte rundt for lige at stabilisere det her meget løse opslag, jeg har lavet. Så jeg tager fat i mit garn her. Og så var den sidste maske jo før en vrangmaske, så det er en retmaske på den her side. Og det er jo et lykkeopslag, så den er lige lidt sjov at få fat i. Sådan der. Så har jeg strikket den første ret. Så skal jeg med den næste tage den løst af med garnet foran arbejdet. Så jeg smider lige garnet foran her. Tager den løst af og fører garnet tilbage igen. Så strikker jeg en ret foran med garnet, løst af og tilbage igen. Og en ret foran med garnet, tilbage og en ret. Foran, løst af, tilbage, ret. Og det gør jeg altså hele vejen hen, så jeg strikker kun mine retmasker og tager bare mine vrangmasker løst af med garnet foran mit arbejde. Nu er jeg ved at være henne ved de sidste masker her. Den sidste, den sidder her, som jo er en vrangmaske, og det der omslag, vi startede med at lave. Og den strikker jeg altså lige vrang sammen, sådan så at vi lige får lidt stabilitet her i enden, i stedet for bare at tage den løst af. Sådan der. Så vender jeg mit arbejde, og så gør jeg det samme på den her side. Så den første maske er en retmaske. Så tager jeg min vrangmaske løst af, så flipper garnet tilbage og strikker min retmasker.
det gør jeg bare pinden ud. Nu er jeg nået hen til enden igen her på min anden pind. Og jeg strikker lige den sidste maske vrang, så jeg lige har styr på mine ender her. Så nu har jeg slået op med italiensk opslag, og jeg har strikket 2 pinde, hvor jeg kun har strikket min retmaske for lige at stabilisere mit opslag lidt. Så nu kan jeg gå i gang med at etablere min patent. Og jeg skal jo strikke rundt, så jeg kigger lige på, at mit arbejde vender rigtigt hele vejen rundt på pinden her, så jeg ikke har fået det snoet. Sådan der. Og trækker maskerne frem, så jeg er klar til at strikke. Så sætter jeg en markør på, og så går jeg i gang med at etablere min patent. Så den første maske er en ret. Den strikker jeg ret. Så laver jeg et omslag og tager vrang løst af. Ret, omslag og vrang løst af. Og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt for at etablere min patent. Nu er jeg næsten ved vejs ende her, og det er jo sådan, når man strikker patent på rundpind, så er den ene omgang en omgang, hvor man strikker sit omslag sammen med sin retmaske, så man strikker en ret, og den anden omgang er en omgang, hvor at man strikker sit omslag sammen med en vrangmaske, så den skal altså strikkes vrang. Nu har vi lige lavet en ret omgang her, så nu skal vi i gang med en vrang. Den sidste maske på min pind her er en vrang. Den får et omslag. Så flytter jeg min markør. Og nu ligger min retmaske alene, så den skal have et omslag. Og min vrangmaske ligger her sammen med et omslag og skal strikkes. Så jeg har omslaget her, min markør, så laver jeg et omslag mere og flytter min retmaske. Og så strikker jeg omslaget sammen med min vrang